Jeg har haft den fantastiske ære og instruere den her forestilling. I skal være stille ude bagved. Tak. Det her det er en teaterkoncert, som vi glæder os meget til at vise jer. Vi har arbejdet utrolig hårdt for at få den færdig. Vi havde premiere i går. Og den hedder Heartbreak Hotel. Og det her hotel, det kan ligge i hvilken som helst europæisk storby. Det kan være Hamburg, London, Paris. Og så er det sådan en historisk tour de force fra 1920'erne og frem til i dag, hvor vi blandt andet kommer til at møde receptionisten og hans smukke oldfrue og deres personale på hotellet. En familie igennem 3 generationer, soldater, hippier, mods, alle mulige forskellige kulturer, der stod sammen og skaber det her unikke univers. Og hvis man skal sige noget omkring temaet i forhold til, at det foregår på hotellet, så er det jo så ofte der, hvor at kærlighed opstår, eller kærlighed går galt, eller kærlighed bliver nuanceret eller facetteret. Og det er det, vi gerne vil skildre igennem film, dans, musik, skuespil. Så jeg håber, I vil tage rigtig, rigtig godt imod de her underlige skuespillere, dansere, sangere og musikere, og give dem en hånd allerede nu, så de er klar over, at de skal på scenen. Tak skal I have.